Jeg hedder Jonas, og jeg skal spille Gravillo, men også en masse andre. Jeg hedder Niklas, og jeg skal spille Nedja og en masse andre karakterer. Jeg hedder Saki, og jeg skal spille Trifko. Altså, min første tanke, det var, at det var helt vildt fedt og sådan stort, ikke? Altså, stor historie og også noget sådan ret meget respekt for, fordi at, altså, fordi det er spændende, men det er også noget, der sådan, hvor jeg aldrig sådan helt har forstået, hvordan hænger det egentlig sammen og sådan noget med den krig og sådan noget, ikke? Så også sådan en stor mundfuld. Jeg synes det var enormt spændende. Jeg kan rigtig godt lide historie. Jeg interesserer mig rigtig meget for det, sådan privat og læser meget. Jeg vidste faktisk heller ikke særlig meget om Første Verdenskrig, og bestemt ikke starten på den heller. Så det var ligesom sådan en mulighed for mig at ligesom komme ind i det på. Men umiddelbart sindssygt spændende. Og det er vildt dejligt, at man for en gang skyld får lov til at opleve, at man som skuespiller faktisk vitterligt interesserer sig for det, man laver helt privat. Ikke? Jeg tror også, det første jeg gjorde, det var bare at hoppe ind på Google og lige læse baggrunden og se en masse billeder og sådan, okay, fedt. Og sådan danser de første indtryk af, okay, han var morder, hvad vil det sige? Og sådan, hvorfor har de ringet til mig? Okay, spændende. Hvad er det, jeg kan byde ind med i den der sammenhæng? Hvorfor er jeg måske en terrorist? Og så er det mega spændende og mega fedt at lave noget, som er aktuelt og politisk og ja, har fingeren på pulsen, fordi det er også den tid, vi lever i nu, har jeg da tænkt meget på, at det er fucking spændende med geopolitisk i Rusland og Ukraine, og jeg skal komme efter dig. Altså, der sker kraftigt med mange ting i dag, ikke? Som man kan relatere til med de her voldsomme begivenheder. Vi har også haft snakket om lidt det der med, hvordan vi som danskere i det samfund, vi har levet i, det land, vi har levet i, sådan forholdsvis beskyttet i forhold til så mange andre lande. Så det der med at få sat livet på spidsen på den måde, og ens eksistens, og have lov til at være en fri mand eller kvinde, det har været, det synes jeg egentlig ikke helt, det er måske ikke noget, som danskerne har sådan helt tæt ind på livet i virkeligheden. Jeg har en far, som kommer fra Algeriet i Nordafrika, og det er faktisk lidt gennem ham, som jeg har sådan ligesom prøvet at få en forståelse af, fordi at Algeriet har været besat af franskmænd i rigtig, rigtig mange år, og han levede under den her besættelse, og har fortalt en masse historier fra da han var ung, med at få trædet frihed fra sig og gjort til i sit eget land som en andenrangs borger i forhold til besætterne. Så det er lidt gennem ham, som jeg prøvede at sådan få en eller anden fornemmelse af, hvad er det, man gør, hvilke ekstremiteter går man ud i, når det er, man bliver presset på sin egen hjemmebane på en eller anden måde. Jeg kan sagtens forstå, at man kan nå et punkt, hvor man siger, jamen, altså, der er ikke andet at gøre. Altså, ja, den der tanke. Ja. Altså, det kan jeg sagtens forstå, ikke? Og netop den der grundtanke af, for os som spillere og for publikum at forstå essensen, hvad du siger her, at forstå, hvad det vil sige at give sit liv for en sag. Hvis vi kan komme tæt på det og virkelig opleve det sammen, det vil være fantastisk. Jeg ved ikke, om det lykkes. Men I glemt i den her forestilling at mærke sådan, hold kæft mand, de offer kraftet med deres liv for den her sag. De er så stålsatte, at de ligesom har taget beslutningen, og så gør de det. Og ind i det er de også nogle amatører og nogle drenge også. Men at forstå den der shit mand. Wow, det tror jeg kan give en stærk oplevelse af historiens vingesus og kernen af en menneskelig kamp mod noget som et diktatur, ikke? Jeg tænker også, altså selvom det er langt væk, altså så er det alligevel noget, som man godt kan forstå i dag. Altså det er noget, der godt ligesom det kunne også godt være sket i dag, ikke? Altså selvfølgelig, altså det er de historiske begivenheder lige præcis på den måde, ikke? Lige der og sådan, ikke? Ja. Men der sker jo tilsvarende ting hele tiden. Andre steder i verden. Andre steder i verden, ikke? Og det kan også sagtens komme igen, ikke? Der skal man heller ikke vide sig sikker og sådan noget, vel? Så, nej, præcis. Så jeg synes, det er også en historie, hvor man godt kan lære noget af, ikke? Ligesom at tænke 100 år tilbage, og hvordan var det sådan præcis, det skete der, ikke? Så kan det være, at man kan blive den erfaring klogere til, at man kan forhindre en 3. verdenskrig at ske. Ja, det vil være smukt. Hvis det lykkes, hvis vi bliver krediteret for det, så skal det være længe.